Fordi det, jeg vil gerne sige noget om, det er i dag, det er prioritering. Prioritering. Hvor vigtig prioritering er. Jeg går helt tilbage i Haggais bog. Haggai var en af de små profeter. Og han har kun skrevet 2 kapitler i Bibelen. Og hvis vi tænker på Haggai, han levede 520 år før Kristus. Og hvis vi lige regner ud, hvor meget er det? 25-213. Det er 2533 år. Det er kun noget gammelt budskab, jeg kommer med her. 2533 år er det her budskab, jeg vil tale om i dag. Hvorfor er det så vigtigt? Haggai havde fat i noget væsentligt for Guds folk. Og det refererer til os i dag som mennesker. Haggai var en fantastisk profet. Han talte ikke bare om... Haggais primære område, det var at genopbygge templet i Jerusalem. Det var Haggais opgave. Det var det, han talte til folket om, at de skulle genopbygge templet i Jerusalem. Og det, han gør her, Haggai understreger vigtigheden her, at Guds folk prioriterer rigtigt. Og det, du skal høre godt efter i dag, for det er meget vigtigt, at du prioriterer rigtigt i dit liv. For hvis du gør det, så vil Guds velsignelse følge dig hele vejen igennem. Og så vil du komme igennem, uanset hvad der sker med dig. Om der er sygdom, død, elendighed eller hvad der sker, så vil du høre Kristus til. Både her i livet, men også i døden. Så uanset hvad det handler om for dig, så vil Gud være med dig. Fordi du prioriterer rigtigt. Og det drejer sig om i dag. At prioritere rigtigt. Bodens budskab understreges her, står der, vigtigheden er, at Guds folk prioriterer rigtigt. Hvad betyder det? Gud først, derefter folket, derefter dig, derefter mig. Men Gud først, det er vigtigt. Du vil aldrig nogensinde kunne komme igennem denne verden med de strabasser, verden tilbyder dig, hvis du ikke har Gud først i dit liv. Så vil der komme problemer i dit liv, og de vil ødelægge dig, de vil trykke dig ned. Det er ikke det, de skal gøre. De skal besejre os. Det kan det kun gøre, hvis du prioriterer Gud først i dit liv. Hvorfor taler jeg om det, at om det gamle tempel i Jerusalem, der skulle genopbygges? Så skal jeg sige, fordi der er lighed mellem genopbygningen af Guds tempel og genopretning af det enkelte mennesker. De to ting er der lighed imellem. Hvorfor er det det? Fordi Bibelen siger, dit legeme, mit legeme, er et tempel for Helligånden, hvor igennem Gud ved åbenbare sig. Vi er et tempel for Helligånden. Ved I ikke, siger Bibelen, at jeres legeme er tempel for Helligånden i 1. Korinther 6:19. Eller Efeserne siger, at Kristus kan have fast bopæl i vores hjerter. De to ting går hånd i hånd. Templet i Jerusalem, som skulle bygges, fordi Gud ønskede at åbenbare sig i sit tempel. Templet i Helligånden ønsker at åbenbare sig i dit tempel, eller dit legeme, for at Gud han skal åbenbare sig både for dig, men også for mennesker udenfor. Derfor er der lighed mellem de to ting. Og Haggai var en fantastisk profet. Han taler, nu skal jeg slet ikke komme ind alt det, han taler om, for for mig er det helt utroligt fantastisk. Og som fremtiden taler Haggai. Men det skal jeg ikke komme ind på. Haggai spørger sig her af folket, hvorfor siger folk, tiden endnu ikke er inde til at genopbygge templet? Det spørger han dem om. I har jo selv bygget det flotte huse, men mit hus ligger i ruiner. Så siger han, tænk lige over, hvordan det går jer. Og vi kan sige det selv. Hvordan går det med egentlig? Er der nogle ting, der lykkes i mit liv? Er der ting, der er på plads? Tænk lige, hvordan det går jer, siger han. Så siger han, I planter, men I får ingen høst. I mangler fornødenheder, tøj, mad osv. Og det sidste, han siger, det er, jeres løn forsvinder som i en hullet pung. Det er da forfærdeligt. Tænk, hvis man får løn, og man putter dem ned i sin pung, og når man så kigger i pung, så er der ikke noget tilbage. Det vil det være uhyggeligt. Men det siger Haggai her. Jeres løn forsvinder i en hullet pung, fordi I prioriterer forkert. Alt slår fejl, fordi folket kun tænker på deres egne behov. Kender vi det i dag? Jeg kender det. Jeg skal komme ind på det lige senere. Vi kender det, hvordan vi tænker på vores egne behov. Mig først. Det med Gud, det kan vente. Og vi skal lige lave det omvendt. Gud først, og så mig bagefter. For så er vi inde i den velsignelse, som Gud ønsker for mig. Det er vigtigt, at vi tænker over det. Så står der, det kan jeg godt lide her. Da de besluttede
sig for at bygge, da de besluttede sig for at bygge, det er en beslutning det her, så taler Gud til Haggai. Hvad er det Gud siger gennem profeten? Han siger tre gange til Zerubabel, som var statholder, til Josva, som var ypperste præst, og til folket på det tidspunkt, siger han tre gange, tab ikke modet. Hvorfor siger Gud det? Jeg undersøgte lidt. Hvorfor siger Gud til folket, tab ikke modet? Fordi vi kan så hurtigt blive modløse, når der er nogle ting, der går os imod. Når fjenden kommer og angriber os. Og når der er ting, han tager fra os. Og når der er nogle ting, som vi overhovedet ikke kan forstå. Jeg kunne godt have tabt modet med Johannes død og være fuldstændig elendig. Jeg kender mennesker, mænd, som har mistet deres koner, og som er gået ned og som blev alkoholikere. Jeg kunne godt have tabt modet, fordi det skønneste og det bedste, som Gud har givet mig her i livet, er borte. Jeg kunne have tabt modet, jeg kunne grave mig ned. Og de første dage, jeg kan huske, at jeg ønskede bare at dø. Jeg ønskede at være sammen med Johanne. Jeg ville dø, jeg ville have ikke lyst til at leve mere. Og jeg kunne godt tabe modet. Men her siger Gud til Haggai, tab, er det til folket, tab ikke modet. Fordi nu har jeg besluttet at bygge, og fjenden vil være der. Da Nehemias byggede templet, han byggede templet senere hen, eller før Haggai, og det blev så brudt ned igen, så står der, at fjenden kom i et menneskeskikkelse, en mand, der hed Sanballat og Tobias. De hånede folket, da de skulle bygge templet. Ved du, hvad man er, jeg siger? Vi står fast. Vi står fast i det, som Gud har sagt, vi skal gøre. Og når vi gør det, så vil fjenden flygte. Han kan ikke gøre noget. Og ved du, hvad det skønneste er, det hele er? Da de havde besluttet sig for at bygge templet og sige ja til det. Fra den dag var de under Guds velsignelse. Det er der, da de adlød og begyndte at bygge. Fra den dag var de under Guds velsignelse. Når vi siger, når jeg siger, når du siger, vi prøver til at Gud først. Jesus, vi vil leve for Jesus. Vi vil åbne vort indre for ham. Vi vil leve for ham. Ved du, hvad der så sker? Så starter Guds velsignelse i dit liv. Og så længe du holder den prioritering højt oppe, vil den velsignelse aldrig nogensinde slippe op. Den vil følge dig resten af livet. Det vil den. Fordi du prioriterer fuldstændig rigtigt. Du tager Gud først, derefter tager du alle de andre ting bagefter. Og alligevel er der mennesker, måske er der også nogen iblandt os. Jeg taler ikke direkte til nogen her, jeg taler generelt. Er der måske nogen iblandt os, som har det, men med masser af de der undskyldninger, som vi oplever i dag blandt mennesker, når det drejer sig om Gud, og når det drejer sig om Jesus. Jeg vil tage tre af de mest kendte undskyldninger, som mennesker bruger altid, når vi taler om Gud, og når vi taler om Jesus til mennesker. Og måske har du det også, jeg ved det ikke. Det første er, at mennesker siger, med det er undskyldninger, lad mærke til det, det er undskyldninger. Det er ikke deres hjerte, der taler, det er deres undskyldninger, der gør det. Det siger, jeg har ikke tid, eller jeg har så travlt, jeg har ikke tid til Gud. Og det er en fin undskyldning. Det næste kunne være, først skal mine forhold forandre sig. De vil aldrig måske blive forandret, hvis Jesus ikke kommer ind. Så det kan det ikke bruge til noget som helst. Men først skal mine forhold forandre sig. Og den klassiske, som jeg har hørt så mange gange, er, når Gud er til, hvorfor hjælper han mig så ikke? Kender vi den? Det er en undskyldning, kære venner. Gud er til. Han vil hjælpe dig. Men fordi du har ikke prioriteret ham først, så vil den hjælp ikke være der. Det er logisk. Logik for gaghøns. Som det fleste af jer ved, var jeg på en nytårsrejse fra den 28. december til den 2. januar. Og jeg glædede mig. Jeg tænkte, nu vil jeg prøve det alene. Når jeg nu har været sammen med Johanna, og vi har rejst så meget, så den eneste måde, jeg kan komme igennem den smerte og sorg, det er også at gøre de ting alene, som vi har gjort sammen. Så på den måde er det en healing-proces for mig, og det er godt. Og det er alle ting, også når jeg går i biografen eller andre ting. Nu har jeg ikke gået i biografen, siden Johanna er død, for jeg gider ikke at gå alene. Det kommer. Nå, men det jeg vil sige, det er, jeg er sammen med mennesker, og jeg var på en måde godt klar over, at disse mennesker, de var ikke troende. Så var det uheldige eller heldige, jeg ved ikke hvad det er, så blev vi placeret på det hotel, hvor vi var, blev vi placeret på det samme bord, der skulle sidde med de 3-4 mennesker under hele den rejse. Til alle måltider. Det var fint nok. Og det, de var optaget af de mennesker, og man lægger mærke til det, når man er sammen med dem dag og nat, eller ikke nat, undskyld, dag, natten var for mig selv.
dag om dagen. Man lægger mærke til, hvad de siger og hvad de tænker. Og ved du hvad, de var optaget af deres rejser, af det, de skulle, deres planer, alt det, de havde planlagt. Og samtidig så jeg, alt det, de sagde her, samtidig så jeg en fantastisk tomhed i deres øjne. En intetsigende, alt det, de sagde, der var intetsigende. Og da jeg var på min værelse, jeg tænkte, Gud, hvordan skal jeg da få lov til at vidne for sådan for de mennesker, som er så optaget af deres egne ting, hvor det er svært. Og jeg bad Gud om, Herre, åben, på en eller anden måde åben et eller andet, så jeg kan komme ind og sige noget til dem. Nu den flok, jeg skal være sammen med, lad mig få lov til at sige noget til dem. Lad mig få lov til at vidne om din storhed. Det gik flere aftener. Og en af aftenerne, nu skal jeg høre godt efter, vi fik hver aften fik vi en træretters menu. Wow. Det var godt, kan jeg sige, ja. Den ene aften skulle vi have bønnesuppe. Og så kom stikkeren til mig, og ham, der sad over for mig. Ja, da bønnesuppen var serveret, jeg sagde, nu kan vi jo bringe alle vores bønner frem for Gud, frem for vor Herre, siger han så. Tænker jeg, der var anledning. Nu var den der. Så sagde jeg, ja, og det har jeg gjort mange gange, skal jeg sige dig. Og Gud har hørt mine bønner, og nu skal jeg høre. Og så var jeg i gang. Og så tænkte jeg, og så, det var bønnesuppen, der var skyld i det. Og så talte jeg om Jesus. Og så kom jeg igennem, og så brød jeg igennem. Halleluja! Og så var der stillhed. Fuldstændig stillhed. Fuldstændig. Og de lyttede, og de tænkte, og de tænkte, og de knagede. Ej, det var det godt. Så sagde jeg ganske klart, Jesus elsker også jer. Han er død for dig. Så I skal prioritere ham først i jeres liv. I skal give jeres liv til ham. Og sådan sagde jeg det bare. Jeg tror, det gik 3-4 minutter. Så var jeg færdig. Så siger jeg til dem, jeg har fuld respekt for jeres holdninger. Jeg respekterer jer. Det er ikke mig, der skal dømme jer. Det gør min far. Men I skal tage stilling til det. Nu har jeg givet jer et valg. Og så var der larm og smasken igen. Men jeg fik lov til at fortælle det. Og ved du hvad, jeg blev så lykkelig, tænkte jeg, tak Jesus. Nu har jeg fortalt disse mennesker, som jeg havde på mit hjerte, som jeg havde sådan nød for. Nu har jeg fortalt dem, hvad du har gjort for dem. Nu er det op til dem, om de vil tage stilling til det. Det er ikke mit problem. Og så var jeg glad. Rigtig glad. Da jeg tænkte på de der undskyldninger, så kunne jeg ikke lade være med at tænke på kongen, hvor Jesus fortæller historien om en konge, der inviterer til bryllup, til sin søns bryllup. Og kongen er et billede på Gud, og sønnen er et billede på menigheden. Så Gud inviterer til fest. Og der står her i Lukas, der står, de ville ikke komme, for de havde så travlt med deres ej. Og de havde mange, mange undskyldninger. Nok det samme. Og når vi nu lever i en moderne verden, 2013, så er det nøjagtigt det samme, det moderne mennesker siger i dag. Nøjagtigt det samme. Det moderne mennesker, hvortil vi også hører, vi lever i 2013, vi lever ikke i fortiden, vi lever i fremtiden. De søger Gud, de søger deres livsindhold andre steder. I sport, i spændende oplevelser, i anskabelser af nye ting, men ikke i Gud. Jeg siger ikke, at det er forkert at drive sport. Jeg siger ikke, at det er forkert at have købt sig nogle ting. Jeg siger ikke, at man ejer nogle bil og hus. Det er fint nok for mig, og det er også fint nok for Gud. Men hvis Gud bliver skubbet ud og bliver sat på standby, og du vil kun have det, hvad du vil, så får du et problem. Ikke med mig, men med Gud. For du prioriterer forkert. Lad os prøve at tage nogle af de undskyldninger, som de moderne mennesker har i dag. Og det er jo meget logisk, de undskyldninger. Det er til at forstå. Alle kan forstå det. Den ene siger, jeg har lige købt et hus, der skal gøres en del, jeg har ikke tid. Det er naturligt. Hvis man køber sig et hus, så er der mange ting, der skal ordnes, der skal males, der skal... Det er helt okay. Men hvis Gud bliver sat til side på grund af det hus, du har købt, og på grund af det arbejde, du skal gøre i det hus, så har du fejlagtigt gjort noget forkert. Så har du ikke prioriteret rigtigt. Det er i orden at have et hus, men lad Gud komme først. Så vil det også gå meget nemmere med at prioritere og gøre de ting, der skal gøres. En anden kunne sige, jeg har lige købt mig en bil, jeg skal prøve den, jeg kan ikke komme. Jamen det er klart, du skal selvfølgelig prøve din bil,
Det er da vigtigt. Men hvis Gud bliver sat til side på grund af den bil, og du ikke kan komme, så er der noget galt. Så er din prioritet forkert. Og det er det der klassiske, som jeg igen kommer med det her. Jeg har lige fundet alle tiders kæreste, og vi planer at gifte os. Hun betyder alt for mig. Det med Gud, det må vente. Og så spørger jeg mig selv. Hvordan skal Gud hjælpe disse mennesker, som har disse undskyldninger? Når han står nederst på deres prioritetsliste, eller måske slet ikke står der. Hvordan skal han kunne hjælpe dem? Det er umuligt. Han vil så gerne hjælpe dig. Han vil så gerne velsigne dig. Men han kan ikke, fordi du har prioriteret fuldstændig forkert. Du har taget andre ting først, i stedet for at tage Gud først i dit liv. Og så spørger jeg mig selv, og jeg spørger også mig selv, hvor er Gud i mit liv? Er han på mit arbejdsplads? Er han der, hvor jeg færdes? Er han i min skole? Er han i mit nabolag? Er han i mit hjem? Hvor er Gud henne? Er der andre ting, jeg prøver til at først helt heroppe, og Gud er helt nederst, og når jeg har det skidt, og når jeg ligesom har det lidt hovedpine og det der, så kan jeg da lige grave Gud op og sige, Gud, vil du ikke hjælpe mig? Og så undrer du dig over, hvorfor det ikke sker noget som helst, fordi du har fuldstændig prioriteret forkert. Det er ham først, og dernæst alt andet. Det siger Bibelen ganske klart. Søg først Guds rige og hans retfærdighed, så skal alt andet gives dig i tilgift. Pris til Gud for det. Gud er lys, siger Bibelen. Og lyset bliver åbenbart, hvordan? Gennem dit og mit liv. Det er Guds bestemmelse. Jeg vil lige citere et lille stykke fra en andagsbog. Gud siger, citat fra andagsbogen, mit lys skinner allerklart gennem troende mennesker, som sætter deres lid til mig. Den slags tillid er overnaturlig et produkt af min iboende ånd. Det er citat det her. Hvorfor var det så vigtigt for Haggai at sige til folket, at det skulle bygge templet i Jerusalem? Haggai vidste ganske nøjagtigt, hvad han sagde, for Gud havde lagt det i hans mund. Han vidste ganske nøjagtigt, at folk ikke byggede på det, fordi de havde bygget deres egne huse. De var interesseret i, hvad de selv ville. Men Haggai blev ved med at sige, det er vigtigt, at templet først bliver bygget. Hvorfor var det vigtigt? For Gud ønskede at åbenbare sig i templet. Og der står i Bibelen, da templet var færdigbygget, så kom Guds herlighed ind i templet. Herrens herlighed fyldte hele templet. Det står det i 1. Kongebog 8. Men før Guds herlighed kunne komme ind i templet, så må der da en udrensning til. Og det må der også i vores liv. Vi læser med i Matthæus 21:12, hvordan Jesus smed alle ud, som ikke havde noget at gøre i templet. I forstår beretningen, der var krammer, der var nogen, der handlede med penge, og så videre. De var inde i templets foregård og handlede med tingene, og mennesker kom ind og skulle bare slå en handel af. Og Jesus, han blev forarvet over det. Han siger, Guds hus er et bedehus, det er ikke et røverkugle, siger han. Så han, og vi kender beretningen, hvor han tog sig en pisk og slog dem ud. De skulle ud af templet. Fordi Gud, det tempel, det var beregnet til Guds åbenbarelse. Og prøv at høre her, hvad der står. Da templet blev renset, eller var renset, så står det, så blev syge, lamme, blinde ført ind til Jesus, og han helbredte dem alle sammen. Halleluja. Da templet blev renset. Når Jesus kommer på førstepladsen, og han får lov til at rense dig og mig, så bliver frugtbar eller brugbar for ham, så vil Helligånden ud for vores liv blive en kraft til frelse, lægedom, fornyelse og frihed, både for os selv og for dem, som Herren leder os til. Derfor er det nødvendigt, at vores tempel, mit hjerte, bliver renset inden for Gud. Og siger, Gud, der er så mange ting i mit hjerte, som ikke skal være der. Der er nogle ting, jeg skal pille ud. Der er nogle ting, der skal fejes væk, for at Helligånden kan tage bolig. Helligånden tager ikke bolig i dit hjerte, når der er urenheder i templet. Når der ikke er ryddet op i templet. Det gør han ikke.
Og det har vi bevis for her, da Jesus begyndte at rydde dem ud, der ikke skulle være i templet. Og du ved godt, der kan være nogle ting i dit liv, som du indersendt er klar over, de burde egentlig ikke være der. Men jeg er så svært ved at komme af med det. Så har vi mulighed for at gå til forbøn i dag. Og det er vigtigt for mig, når jeg har nogle ting i mit liv, så er det først, jeg bekender det for Gud og siger, Gud, jeg ønsker ikke, det skal være der. Befri mig fra det. Og når jeg er helt fri for de ting, så vil Helligånden komme og tage bolig i mig. Og så vil den kraft, som Helligånden er, den være virksom ud gennem for mig til andre. Også på min arbejdsplads, også der, hvor jeg er. Det er det der Guds bestemmelse for os. Det er den position, som du har som kristen, at være et redskab for ham, til at bringe kraft, Guds kraft ud til mennesker, som har brug for det. Men det starter ikke af sig selv. Det starter med, at du siger, jeg vil. Ligesom de sagde her i Haggais bog, vi vil bygge. Vi vil bygge. Og jeg tror, vi har brug for en åndelig udrensning i vores hjerter. Jeg tænker på mig selv først og fremmest. Så Gud kan arbejde igennem os, ud til dem, som ikke kender Jesus. Hvor er det mange mennesker, der ikke kender Jesus? Men hvor må vi være som kristne være opmærksom på? Når vi har Guds kraft, når vi har et rent hjerte, når Helligånden bor i os, så har vi altså mulighed for at gå ud og gøre en forskel. Og det kan vi gøre, fordi Jesus bor i os. Helligånden bor i os. Men det er klart, at der er ting i vores liv, der må ændres. Og der skal forvandles, så vi kan blive Guds kanaler. Og hvis du ønsker det, så er der kun én ting, du kan gøre. Prioritere Gud først. Disciplerne spurgte Jesus en gang, Jesus, hvornår kommer Guds rige? Så siger Jesus her, Guds rige er inden i dig. Det er der allerede. Eller Guds rige er midt i blandt, der siger han et andet sted. Men Guds rige er inden i dig. Og hvad består Guds rige af? Ikke i ord, ikke i din egen kraft, men i hans kraft. Guds rige består i kraft. Hebræerne 12:1 siger noget, som jeg godt vil slutte med om et øjeblik. Lad dig også os med udholdenhed gennemføre det løb, som ligger foran os, inspireret af de troshelte, som allerede har fuldført det. Og så kommer det, som jeg gerne vil sige til dig og mig. Lad os, jeg, kaste alt det bort, som tynger os, og synden, som så let griber fat i os og får os til at snuble. Lad os rette blikket mod Jesus, fremad mod Jesus, som vores tro skal bygge på fra først til sidst. Lad os kaste alt det bort. Her står det godt nok, som tynger os. Kast også alt det bort, der hindrer dig i at være et fuldkommen redskab i Guds hånd. I Guds øjne er det Guds barn, det hørte vi. Gud ser dig som et barn. Men i dit eget elendighed, når du ser på dig, så føler du dig elendig. Så føler du dig mangelfuld. Og grunden er til, at du gør det, fordi der er ting i dit liv, som djævlen holder fast på. Som djævlen absolut ikke har, du skal aflevere. Men her vil jeg sige til dig, kast det bort. Giv det til Gud. Sig til Gud, jeg ønsker at prioritere dig først i mit liv, for at jeg kan være et redskab i en falden verden. Og det er vores bestemmelse som Guds børn.